Hej, jeg hedder Liv, og jeg spiller Gro, og i dag skal vi filme med en vaskeægte skildpadde. Så i serien kan skildpadden tale, men det er selvfølgelig bare filmsnyd, og det kan den jo ikke i virkeligheden. Au, du bed mig. Undskyld. Det var ikke med vilje. Jeg troede, du var en gulerod. Det, der sådan er svært med at filme med en skildpadde, det er, at den ved jo ikke rigtigt, hvad den skal gøre. Den kan jo ikke sådan snakke det sprog, vi snakker. Så derfor så bliver det jo spændende at se, om hun gør, hvad den skal i dag. Vi skal mest alt have den til at stå stille, og så måske gøre sådan lidt med munden, fordi den skal snakke. Du kan tale. Det har jeg altid kunnet. I dag er det faktisk mig, der skal få skildpadden til at stå stille, og jeg er lidt nervøs for at se, om jeg kan finde ud af det. Hvad gør jeg så, hvis hun begynder at gå? Så kan du tage din hånd lige så stille hen foran hendes hoved. For at få den til at stå stille, tror jeg, jeg vil give den en gulerod og måske af den lidt. Når det er, den spiser guleroden, så ligner næsten, den taler. Scene 604, take 1. I den her scene så skal vi filme, at Merle hun vil vise mig og Luna, at den her skildpadde kan tale. Kan du tale? Ja, har du dum eller hvad? Selvfølgelig kan jeg tale. Men mig og Luna, vi kan ikke høre, hvad den siger. Men han siger jo ikke noget. Jeg kan så heller ikke høre noget. Så bliver vi sådan lidt uvenner. Hun føler sig lidt udenfor, fordi hun føler, at mig og Luna, vi sådan ikke gider være sammen med hende. Må jeg med? Nej, det er ikke lige så godt. De har lavet venindearmbånd. Uden mig. Hvorfor er du så optaget af de to piger? De er mine bedste veninder. Jeg gider ikke spise den. Hvad laver du? Den er sådan træt ud og sådan lidt sur. Ej, den rullede lige med øjnene. Så er vi endelig færdige. Jeg synes, det gik mega godt i dag. Især med skildpadden. Den var meget bedre, end jeg havde forventet. Der var lige et par gange, hvor at skildpadden synes, den skulle gå væk og sådan noget. Men vi fik den heldigvis hurtigt tilbage igen. De faktisk vil ikke have, vi er hernede. Wow, hvad er det? Det er en magisk kilde, der gør sådan noget tingene ovenpå i klubben. Vi er magiske. Kom med i den magiske klub. Er nogen, der vil have nogle popcorn? Er det et helt ægte pengetræ? Ja. Med alle de MGP-sange, som du elsker. Den magiske klub lige nu i Ramasjang på DRTV.